your ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boys, it's waiting there for you. It's gonna take a lot to track me away from you. There's nothing that a hundred men no more could ever do. We'll be right back.
der er en, der er tættere på end ham der. Okay. Han er lige ved stenen der. Han er ved stenen. Dokker. Jeg løber bare derop af, hvis du bare ja, jeg prøver at cover. Cover. Ja. Han er meget low, så han skal også med. Var det ham, der skød, eller var det dig? Nej, det var mig, men jeg så ikke noget. Bare tog eller hullet her. Han står på bilen. Bag os! Bil! Eller båd! Okay. Er det dig, der bare flækker mig? Jeg hate shot ham. Tjek det der! Fuck det sikkert. Jeg går op og nakker ham den anden her nu. Jeg ser ham. Vildt. Hvor er jeg men 100 pil, så går ud for at tage deres bil, så. Ja. Kom op. Jeg hopper ud over. Ja. Åbner døren. Åh, iskoldt det der. Fuck, hvor er det sindssygt, mand.